Tillykke med fødselsdagen. Ja, tillykke. Ja, du er så fin nu. Og sådan en fin, sådan fin kjole. Ja. Hvad er det, du stammer fra også? Vejle. Vejle? Ja. Eller Stavby. Min lille by, der ligger uden for Vejle. Ja. Du skal sidde op og sove i nat. Åse, hun siger, at du skal sidde op og sove i nat. Og en lille smule lakker, jo? Ja. Og det er den uden parfume. Ja. Jeg har lakker, ikke? Ja, det er en... Jeg så det et gammelt blad, det er helt fra 2018. Ja. Men så er det jo nyt igen. Det er nyt for mig. Ja. Ja. God fødselsdag.